Ærter. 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 Ja, det er rigtigt. Det er ærter. Jo, har du været i bad i dag? Ærter. Ja, ærter. Har du været i bad i dag? Har far og dig været i bad? Ja, vi har jo tisset, ja. Men har vi været i bad? Ja, mobil. Ja. Hjulene på bussen drejer rundt. Ja, okay, fair nok. Det er i orden. Ja, mobil. Kan du sige hej? Kan du sige hej? Kan du sige hej, mor? Jo. Jo, kan du sige hej, mor? Jo. Kan du sige hej, mor? Nej.